Hej, Mads fra God Isolering her. Så står vi i Slagelse her i dag og er ved at isolere 3 nyopfæstrede rækkehuse. Kunden her skal have lavet en loftisolering, 300 kvadratmeter med 500 mm. Og kunden skal simpelthen have lavet det her, for der er selvfølgelig en energikrav, der skal overholdes på sådan nogle nyopfæstrede rækkehuse her. Kunden her kommer til at spare mellem 25-35% på hans årlige varmeregning efter den her loftisolering. Som man kan se, så er isolatørerne i fuld gang. Lukas står her i traileren og vil putte isolering i maskinen og få åbnet sækkene osv. Her har vi over 1 tons isolering stående. Jeg synes lige, I skal have lov at se, hvad der foregår oppe på loftet. Kom med. Og som I kan se her, så kommer der masser af glashusgranulat igennem slangen. Så det er lækkert. Her ser I, hvordan det ser ud. Der er selvfølgelig en loftlem, som vores isolatør kravler op af, og slangeren går op af. Så vi lige prøve at se, hvordan det ser ud, når der bliver blæst noget isolering op på loftet. Som man kan se her, så har vi lige kravlet op på loftet, og den gode Stefan sidder bag mig og er ved at få blæst glashusgranulaten. Som sagt skal der 500 mm på, og det sørger Stefan for, at det bliver lagt super fint på, så at kunden får den ønskede isoleringsevne her. Så er vi kommet ned fra loftet, og som I kunne se, så var det et ordentligt lag isolering, der skulle på. Og vi er super glade for, at kunden derfor valgte os som hans isoleringspartner, og vi ser frem til et rigtig godt samarbejde sammen.